Ich werde nur öfter so zu machen.
sì, mi piace. Like, I'm not gonna lie. Thank you.
choose English by using the switch above your head between the loudspeakers. Først en historie om en soldat, der finder guldpenge, bruger dem og stjæler et fyrtøj. Så forelsker han sig i prinsessen og laver en masse ballade, hjulpet af tre store hunde. Men han bliver konge. Og hopper for højt, så ved du, det ender. En smuk sommerfugl hjælper Tommy Lise væk. Væk fra mor Tusse og hendes grimme søn. Mange oplevelser venter på. Jeg ved det, for vi min ven Svane fortalte mig hele historien. Tommy Lise frelste faktisk Svane. Til gengæld tog han hende med til blomsterkongen, og de blev elskende. Den lille havfrue forlod sit smukke, undersøgelske hjem for at se verden. Så blev hun forelsket i en menneske og lavede en rigtig skidt aftale. Forstår du? Hun var forelsket i en ung mand, hvis liv hun havde reddet. Og så bad hun heksen om at få ben, så hun kunne være selvstændig løs. Snart ville hun være langt væk. Et sted, hvor der verden er kunnet. Kan en kunstig nattergave synge lige så smukt som en hjerte, så kom den ægte fugle på fortrøde frem i kejserens øje med sin sang. En gang var der en ondskabsfuld djævel, der opfandt et forbrændingsspejl, som faldt